for at give plads til landskamp. Her måske en skudmulighed. Afslutning. Ja. Første sådan reel afslutning i kampen her. God medtagning her af Mauro Savastano. Forsøger at køle den, men det bliver ikke rigtig farligt. Og det er afslutning, og så får vi sørme en scoring til Nykøbing Falster ud af det blå. Ja, det var der ikke nogen, der havde set komme, det der. Men de står og storks over i Fremad Amagers forsvar. Og det kan jo godt være en måde at komme tilbage i kampen med de her dødbolde. Jeg har haft et par frispark, som jeg ikke synes har været særlig piske. Det kan være, at hjørnesparken bliver bedre. Det gjorde det så bestemt ikke. Det flat et af Staksen. Det er da sjældent godt, men de har trods alt bolden endnu Fremad Amager. Lukas Haren over i venstre side, ind over midten, og en afslutning. Ja. Meget godt 1-2 kombinationsspil der, men for tæt på Brogaard. Og begrebet formiddagsbold, da man spillede klokken 10 søndag formiddag i Sundby Idrætspark, er også legendarisk. Nemema, den er stor, den der. Kæmpe chance, godt indlæg fra Nemema. Prøv at se opspillet her. Godt løb der. Godt samarbejde med Vilas Delvin. Og så kommer indlægget. Læg så godt mærke til, hvad der sker inde på midten. Ja, den er virkelig stor, den der. Lukas Nyman meget tæt på at gøre det til 2-0. Altså her måske en mulighed. Ja, ikke nogen dum afslutning. Det bedste bud på en Fremad Amager-scoring, vi har set. Her kommer gennembruddet. Lukas Haren sender Martin Lauritsen afsted. Godt træk. Er ved at miste bolden, Lauritsen, og så får han altså sparket alligevel, men for tæt på Tobias Brogaard. Og ikke Fremad Amager-pres her. Spiller så godt ud af presset. Illustreret ved Nanami her. Ja, så mister han den selvfølgelig, som jeg får sagt det. Haren kommer ind i feltet her, sætter den ind på midten, og der får vi så scoringen og udligningen fra Fremad Amager. Spillet 10 minutter i anden halvleg. Her Haren, som sender den ind over. Og afslutningen fra Kasper Andersen bringer balance i tingene. Det er rigtig blevet sat i scene, Vendelbo, synes jeg her. Der er offsides. Det skulle man jo mene. Men spørgsmålet er, med målet bliver godkendt. Det tror jeg altså, det gør. Og dermed Nykøbing foran. Den skal vi lige se igen i langsom gengivelse. Emil Nanami er det i hvert fald, som prikker bolden i nettet. Her kommer afleveringen fra Lukas Nyman. Det lugter en offside, det der, synes jeg. Men målet er godkendt. Det var Dupont med indkastet. Kom ind i stedet for Savastano. Og der får vi så med scoringen til 3-1. Det kan være afgørelsen på kampen. Stor jubel ude på bænken. Prøv at se den igen. Fin cutback, og Nanami her ser ud som om han har tabt bolden, men får på en eller anden måde sendt den videre til Jonathan Pank, som gør det til 3-1. Ja, Vendelbo. Fremspilning. Den er med, og så er en dobbelt målscorer. 4-1, ren udklassning af Fremad Amager her. Dejligt samarbejde mellem de to, og han fortsætter altså stimen, den gode Vendelbo her. 4 kampe i træk, han enten scorer eller lægger op til mål.